vinderen Camille Jones. Altså Aarhus! Var det dejligt, der er så mange mennesker! Kan mærke, tiden presser på. Der er så mange ting at nå. Nu kigger jeg mig tilbage, når livet får en bitter smag. Jeg ved ikke, hvad de andre gør. Jeg ved ikke, hvad de siger. Jeg prøver bare at følge med, men det bliver svær og svær. Jeg ved ikke, hvor vi ender hen, men jakken den går ind. Ja, den går ind på en verden perfekt. Ingen ved, hvem vi er. Hvem er we'll be right back.